God dag alle sammen og velkommen igen her til endnu en video, hvor jeg lovede også jer, at jeg vil lave en lidt mere dybdegående unboxing her på Grand Cru XO fra Harlyborg. Det er det sidste år i år, eller det var det sidste år i år for Grand Cru XO at være ude. Nu kommer der Grand Cru XO 2, hvilket i min mening er en lort. Men i hvert fald, jeg var så heldig at få 2 styks af dem her med. Så jeg har, har lige valgt at lave en lille unboxing til jer, til der måske skal ud og købe det lige inden nytår. Bare lige for at gå igennem, hvad det er, det her sortiment det faktisk indeholder. Og det er faktisk meget sjovt. Jeg tror ikke, jeg kommer til at hive det hele ud og lægge det på sengen, eller ja, det er en seng. Lægge det på sengen er muligt, fordi det vil være noget råd at pakke ned igen. Men jeg tager det ud separat og viser en og en. Du får 2 16 volts batterier med. Du får et Classico batteri med, som er et 16 volts lille, eller meget lille 16 volts batteri. Et meget lille 16 volts batteri. Ja. Og der er, skal lige se hvor meget der er i. Står der. Der skal være lys. Der. 43,5 gram krudt i. Det er sgu en fin mængde for et lille 16 volts batteri, men der kunne godt være mere i min mening. Så er der 16 volts reservebatteri, hvor vi har i alt 60,95 gram krudt i, hvilket også er en okay mængde for det batteri der med 16 skud. Så får du også, jeg lægger dem lige hurtigt tilbage her, så det ikke ender med at lægge krudter ud over hele mit værelse og forskellige batterier og køster. Så får du 3 styks Mølert-fontæner med. Det her Mølert-fontænerne, det er i min mening nogle rigtig fede fontæner. Jeg kan i hvert fald godt lide dem. Grand Cru Mølert, og der står et smuk fontæne, der vokser sig 3 meter høj, og det er sgu fint nok. Og i sådan en er der 84,7 gram krudt i, og det er sgu fint nok for en fontæne på den størrelse, der følger med i et sortiment som Grand Cru XO, som er faktisk et ekstremt billigt sortiment i forhold til hvad det er du får med. Så får du et batteri her, et lidt større batteri, nu skal jeg lige kigge hvad det hedder, Maglin de Duharts. I må meget undskylde, hvis der er en eller anden fra Frankrig derude, der kigger med, og jeg udtaler det her 100% forkert. Jeg er ikke så god til at udtale franske navne. Og der er lys, please. Der er 71 gram krudt i, og 71 gram på et 9-skuds batteri. Det klager jeg sgu ikke over, det er sgu fint nok. Så får du et Brunello batteri med, et 7-skuds batteri. Og det ligner at være noget 25 kaliber, jeg tror Magnum det er noget 20 mm. Og i det her 7-skuds batteri er der 95,5 gram krudt i, som vi ser lige der. Lige det er det. Og 95,5 gram krudt for et 7-skuds batteri, det er absolut tip-top i min mening. Autofocus please. Tak. Der er absolut tip-top i min mening for det batteri, eller for et batteri som det. Altså 7 skud, det er over 10 gram per skud, så det er sgu fint nok. Så får du 10 styks Chapliss raketter med, som er nogle meget små raketter, men de ser sgu meget sjove ud på nettet. Ikke nogle mærkværdige raketter lige frem, men ja, sådan er det vel. Og i en sådan en her er der, skal jeg lige finde krudt med der. Der er 21,8 gram krudt i, og det er sgu fin mængde for så lille en raket, der følger med i et sortiment som det her. Så du har 10 styks Chapliss raketter, og igen, det er sgu fint nok for mig. Med de her Chapliss raketter får du så 8 styks Macon raketter, som er de store. Det var de små raketter fra Grand Cru XO. Og så får du så 8 stykker store. Og i sådan en her er der en stor Macon, er der 28,8 gram krudt i, og det er sgu en, ja, det er sgu fint nok for den. For igen, jeg føler generelt, at Grand Cru XO sortimentet er et rigtig fint sortiment, altså med en krudtmængde og det der til prisen. Det er absolut et sortiment, nu er det måske lidt sent at anbefale det nu, når det skal lige til at udgå, men jeg føler virkelig, at det er et sortiment, der er nogenlunde pengene værd, vil jeg sige. Så får du også 4 bomberør med, som ligger hernede, som hedder Navarra. Og de er lidt på størrelse med nogle store romerlys, meget små bomberør.
Det ser sgu fint nok ud. 5 skuds bomberør, Navarre, som I kan se der. Og i sådan her er der. Skal I finde det? I sådan et bomberør her er der 32,5 gram krudt. Og det er sgu absolut fint, i min mening, for en for et 5 skuds bomberør. Så det er i princippet det du får med i et Grand Cru XO sortiment. Igen, min mening, prisværd. Altså det er absolut pengene værd, i min mening. Igen, skriv ned i kommentarerne, hvis der er noget spændende, I gerne vil se fra det her sortiment, der skal testes. I må også godt meget gerne skrive, om I vil se nogle test på et Stevns Klint raket, en Arasø raket, der ligger der. Eller noget andet, så må I meget gerne skrive ned i kommentaren. Husk også at tjekke nogle af mine andre videoer på min kanal. Tusind tak fordi I så med. Hej hej.